Grænseforeningens formål det er at støtte det danske mindretal i Sydslesvig og oplyse om det danske mindretal i Sydslesvig og støtte, dansk sprog og kultur, også i Danmark generelt. Men der er meget fokus især på sådan den moralske støtte til det danske mindretal i Sydslesvig, oplysningen om det. Det er sådan, at den danske stat giver ca. 500 millioner kroner, en halv milliard kroner, i tilskud til det danske mindretal hvert år. Og for at det kan lade sig gøre, så skal der være en folkelig opbakning. Skatteyderne skal være villige til det. Og for at skatteyderne er det, skal der være nogen, der oplyser om det. Og derfor er vi her. Det er, at alle har glemt det. Alle har glemt den historie, og opfatter den. Dem, der så ved lidt om det, eller har stødt på den, opfatter den som støvet og altmodisk og gammeldags og irrelevant i forhold til nutiden. Og det er en meget vanskelig mur at bryde igennem. Fordi oplysningen om det her er blevet givet på en national konservativ måde, som er irrelevant i dag. Ja. Og derfor har folk ligesom skudt det fra sig. Det kan man sagtens være. Og det er der sådan set 50.000, der er i Sydslesvig i dag. Det er det antal, vi siger, tilhører det danske mindretal. Og definitionen på et mindretal, det er netop, at de er statsborgere i et andet land, men føler sig åndeligt, sprogligt, kulturelt knyttet til os. Ikke? Ja, selvfølgelig kan man det. Hvis man kan jo have et ønske om at komme ind i dansk sprog og kultur endnu mere, lære sproget, komme tættere på det osv. Man kan også have stor veneration for vores menneskesyn og samfundssyn, og af den grund føle sig knyttet til os, uden at kunne sproget. Så det mener jeg, men det der vil der være stor uenighed om. Så det er jo et politisk spørgsmål også, ikke? Ja. Jamen det er en livsbetingelse for dem. Hvis ikke de får tilskud, så vil det forsvinde. Så kan man sige, jamen er det ikke lige meget, om mindretallet skulle forsvinde. Og det mener jeg bestemt ikke. Jeg synes, det er rigtig værdifuldt. Og det er der faktisk også lavet undersøgelser på her helt for nylig. Det er meget værdifuldt for Danmark at have et mindretal, som er en slags, altså det danske mindretal, en slags ambassadør ned i vores store nabo mod syd. Jeg synes sådan set, at man kunne bruge dobbelt så mange penge på det, fordi mindretallet jo er tosproget, tokulturelle. De kan bygge bro mellem dansk og tysk. De kan skifte sprog fra det ene sekund til det andet. De kan tænke og drømme næsten på begge sprog. Og det er en gave for os at have det danske mindretal som brobyggere ned i det store, mægtige Tyskland. Kulturfølelse. Jo, altså man kan undre sig over, at de stadigvæk er der. Altså hvis du går tilbage til 1945, da Nazi-Tyskland brød sammen, der var der kun ca. 2.000 registrerede medlemmer af det danske mindretal tilbage. De var blevet voldsomt chikaneret og forfulgt af nazisterne. I dag er der 50.000. Hvordan kan det lade sig gøre? Ja, det kan sådan set kun lade sig gøre, fordi der hele tiden kommer tilskud fra flertalsbefolkningen. Altså i virkeligheden så er måske 60% af de børn, der går i de danske skoler i Sydslesvig, de kommer fra tyske hjem, hvor forældrene er tyskere og ikke har haft nogen tilknytning til Danmark eller dansk sprog, kultur eller noget som helst. Men de har valgt at sende deres børn i en dansk skole, for at de kunne blive knyttet til nordisk, dansk menneskesyn, samfundssyn, sprog og kultur. Og på den måde har mindretallet kunnet holde sig selv i live. Hvis ikke man havde inviteret flertalsbefolkningen ind
så var det gået til grunden for længst. Det er jo ikke sådan, at piger fra det danske, altså danske piger fra det danske mindretal gifter sig med danske drenge fra det danske mindretal. De danske piger dernede bliver forelsket i tyske drenge, og de tyske drenge, eller de danske drenge i tysk. Altså, det kan man ikke styre. Altså, kærlighed er noget andet, kan man sige. Ikke? Så derfor, man kan undre sig over, at de stadigvæk overlever, men det gør de alene i kraft af, at der kommer nye medlemmer fra det tyske flertal ind i mindretallet, som så langsomt bliver integreret og bliver danskere. Og nogle af dem, altså cirka, hvad skal vi sige, cirka 120-130 på hver eneste årgang dernede, ender med at tage en videregående uddannelse i Danmark. Og mange af dem bliver gift med en dansker og får et job i Danmark og bliver danskere, bliver assimileret, kan man sige. Ikke? Så de har altså de har gennemført en rejse fra tyske forældre i et tysk hjem og ender med at blive danskere i Danmark. Og det tager cirka 25 år, 25-30 år. Ja. Det er meget spændende, fordi hvis det danske mindretal fastholder at være i en gammel national konservativ dagsorden, hvor man får identitet ved i modsætning til de andre. Ikke? Og det er jo den gamle måde at blive bevidst om, hvem man er. De er nogle skiderikker. Jeg er ikke, derfor er jeg den, jeg er. Forstår? Altså, og sådan har vi i Danmark, det har vi brugt i Danmark rigtig, rigtig meget siden 1864. Det dur ikke. Det er simpelthen kontraproduktivt i en verden og i et Europa, hvor vi bliver nødt til at samarbejde hen over grænser og bliver nødt til at finde ud af det med hinanden. Og derfor har vi ikke brug for fjendebilleder. Vi har brug for fællesskaber. Ikke? Og hvis det danske mindretal kan lære det, altså kan finde en vej, hvor de frem for at definere sig selv i modsætning til, definerer sig selv som brobyggere, og tør gå ud og sige det. Det er det, vi er. Og tør at sige det til danskerne. Vi er først og fremmest brobyggere, og I skal støtte os med 0,5 milliard, eller gerne 1 hel milliard, fordi vi bygger bro, så tror jeg, de har en fremtid. Men hvis ikke de gør det, og gemmer sig bag store flagborge med masser af Dannebrog, og sådan får det til at se ud, at vi er så super danske her, og vi synger morgensang, og vi flager, og så videre, så videre. Altså hvis de lukker sig inde i den symbolik, så tror jeg, så vil de dø. Ikke i dag eller i morgen, men måske om 30, 40, 50 år. Det er der ikke brug for. Der er brug for det andet. Der er brug for åbenhed, samarbejde, dialog. Og hvis de gør sig til redskaber i den, altså gør sig til en del af den dagsorden, så tror jeg, det er spændende. Så bliver det spændende. Men hvis ikke, så tror jeg ikke. Ja.